flere combat indicators, flere familier, der forlader sig. Der er ikke så meget til bare der. Okay. Sidste jeg er kommet her, det er, at der er indsigt på en af vores patruljer, og de er på vej ind i et klart sparhold. Jeg har en mulig dækker 200-250 meter nord for mig langs compound anmoder om varselsudskift. Motor, vent. Det er bare en killzone, det derude. Det er fint med mig. Så er det skyder på mig. Jeg giver for fint i låret. Ja, jeg giver fetinytter. Hans puls var fint, David. Derovre. Må jeg få noget at drikke?